Jan fra Spilforsyningen. Hvis du ligesom mig elsker at male figurer og elsker katte, så ved du, at det nogle gange kan være en lille smule udfordrende at få de to ting til at gå op i en højere enhed. Derfor giver jeg dig i dag nogle tips til, hvordan du maler med kat. Som regel handler det mest om, at din kat bare vil have opmærksomhed. Tag dig 10 minutter eller kvarter til bare at overdænke den med nus og kram, og efter et stykke tid, så har den sikkert fået nok. Så har I brugt kvalitetstid sammen, og du får fred til at male bagefter. Hvis det er et problem, at katten drikker af dit malingvand, når du ikke er der, så er den nemme løsning at tømme malekruset hver gang du er færdig med at male. Hvis katten bliver ved med at drikke af dit malevand, så prøv at sætte en skål op med vand et andet sted i lokalet. Gerne en stor, bred skål. Det foretrækker katte, så deres knurhår ikke går på kanten. Hvis katten springer op på bordet, eller du opdager, at den ligger der, så løft den nænsomt, men bestemt ned på gulvet, uden at kæle for den eller at tale til den. Gentag hver eneste gang katten er på bordet, og til sidst forstår den, at den eneste belønning, der er ved at være på bordet, er, at den bliver afvist. Sandsynligvis vil katten bare gerne være i nærheden af sin yndlingsperson. Sørg for, at der er en lækker katterede i nærheden af malebordet. Så kan han ligge og slappe af i nærheden af dig, mens du maler. Afhængig af din kats temperament, kan den måske også lære at ligge på skødet af dig, mens du maler. Det er da i hvert fald et rigtig hyggeligt kompromis. Og det var mine tips til, hvordan du maler figurer med kat. Husk, at alle katte er forskellige, og det, der virker for den ene, virker ikke nødvendigvis for den anden. Det kan være, at du har opdaget nogle tips, der virker for dig. Del dem med os nede i kommentarerne. Og så er der bare tilbage at sige held og lykke med dit næste kattemaleprojekt.